Porter 5 Forces analyse på bryggeriet Vestfyns. Potentielle indtrængere. Branchen har en høj indgangsbarriere, da der allerede er mange forskellige virksomheder og producenter på markedet. Derfor kan det være svært for nye virksomheder at få en plads og blive set på markedet. Det kan man altså også se på deres nettoomsætning, som er stiget fra 2018 til 2020. Den er nemlig gået fra 180.906 kroner til 189.928 kroner. Deres leverandør, de har altså en stærk forhandlingsstyrke, da de er den følgende leverandør inden for specialøl. De har ikke andre leverandører til at hjælpe dem med at transportere, da de selv kører. Altså de har deres egen leverandør, som kører ud med øl fra bryggeriet til butikkerne. Bryggeriet Vestfyns kunder er 25 plus, da der ikke er så mange unge, som drikker specialøl, og unge foretrækker mere en Carlsberg eller en Tuborg for eksempel, og ikke går så meget op i specialøl. Primærgruppe de vil ramme er på Fyn, da de selv er placeret i Fyn. Bryggeriet Vestfyn har meget loyale kunder, angående deres Jolly Soda, da der er ældre, der køber det, da det er en dansk original, og de køber det, fordi at det er noget, de kan genkende fra deres barndom af, og vil derfor foretrække en Jolly Sodavand frem for en Coca-Cola, og det skaber så loyale kunder for Bryggeriet Vestfyn. Yes, så har jeg en af jer, jeg kan snakke om substituerende produkter, og det er for eksempel andre typer for alkohol generelt. Så er det nye former for specielt, for eksempel nye smage, nye kombinationer, som kan bruges på markedet. Så er der blandt andet nye slags sodavand, fordi at det er ikke kun øl, Vestfyns har med. De har med sodavand, de har også med vand, dansk vand for eksempel. Så er der andre virksomheder, som gør deres produkter billigere, så de måske vælger deres i stedet. Så hvis nu en virksomhed gør deres produkt billigere, så kan det være, der er nogen, de går for over fra Vestfyns af, og måske går og køber deres i stedet. Men nu er man så dog lidt heldig, at Vestfyns produkter, som f.eks. Jolly Cola og sådan noget, det ligger i midterklassen. Det er ikke i den helt dyre, eller heller ikke i den helt billige. Konkurrencesituationen i branchen, de har haft en stor markedsvækst det seneste år på en omsætning på mere end 9, på et overskud på 9 millioner. Hvilket svarer til et løft på 5% i deres omsætning i her i år 2020, som man kan se i deres regnskabsrapport. Så har de en stor rivalisering mod Albani og Carlsberg, som er de to største bryggerier i Danmark, som også laver få former for specialøl, men ikke lige så meget som Vestfyn. Det Vestfyn er den største til at specialøl inden i Danmark. Og så Vestfyn har mange måder at opfylde kundernes behov på med deres store udvalg af produkter, da de har så mange forskellige. Og så har de en høj udgangsbarriere, da det er meget omkostningsfuldt at lukke virksomheden i branchen. Det øger også risikoen ved ligesom at starte branchen. Ligesom for eksempel, at når man skal starte inde i branchen, så er det ret dyrt at ligesom komme ind i branchen til at starte med. Konklusionen vi har fundet frem til er, at vi har fundet frem til, at der er en høj indgangsbarriere. Først og fremmest. Hvilket vil sige, at det er nemt for konkurrenter at trænge ind i markedet. Og Vestfyn har stærke forhandlingsstyrker overfor deres leverandør, hvilket selvfølgelig er positivt for Bryggeriet Vestfyn. Primært gruppe de vil ramme er på Fyn, da de selv er placeret i Fyn. Og alle form for drikkelse er substituerende produkter. Udover det har de haft en stor markedsvækst det seneste år på 9 millioner kroner, som svarer til at løfte på 5% i deres omsætning i år 2020.